helvede, man skal sgu altid skide. Ej. Jeg skal skide. Hey, Hvad fanden sker der? hvad fanden tror du lige, du har gang i? Hvad fanden tror du har gang i? Ja, du skal fandme ikke skide på mig. Det er lidt noget lort, hva'? Ja, det er det sgu. Hvornår er du begyndt at tale? Ja, det ved jeg ikke. Det er min lille hemmelighed. Har du et problem med det? Nej, det... Eller jo, måske bare en lille smule. Hvorfor? Du er et toilet. Det er Ja. ikke meningen. Ja, jeg er toilet. Og hvad så? Du er et fucking menneske. Jeg er i det mindste af kødder med blod. Ja, og der er vand i min kumme. Men ved du hvad? Jeg kan bruge dig lige så meget jeg vil. Du er i et toilet, og du har ingen arme. Du kan sgu nej. Okay, jeg går bare.